Mor, hvad laver egentlig forurening? Ja, mor, hvordan fungerer det? Altså, der findes mange forskellige måder. Vil du forklare det for mig? Ja, selvfølgelig. Jeg forklarer dig lige nogle måder, min skat. Den første måde, som kan forurene, det kører. Når en ko prutter af bøsser, så kommer der metan ud. Den anden metode er med biler. Når en bil kører, så arbejder den benzin, og der kommer røg op. Det er røg, der kommer op af CO2, som forurener. Det samme med skibe. Det er røg, som kommer op af forurening. Det er ikke særlig godt. Nej, det er det i hvert fald ikke. Okay, men fortæl nu videre. Okay. Hus forurener også. What? Hvis man nu har en brændeovn, så afbrænder man kul, fast tøj til for eksempel for varme. Det tæller som forurening på grund af røgen, som indeholder CO2. Et træ kan også forurene. Hvis der for eksempel slår et lyn ned i et træ, så kommer der ild. Så begynder træet at brænde, og der vil komme røg, som udlader partikler til atmosfæren. Så forurener tog, skib, bus, fly. Alle disse ting er menneskeskabte, bortset fra lyn i træet. Det er også mennesker, som forurener mest. Vulkaner forurener også med deres røg, men det er ikke menneskeskabt. Vi har ændret tid til vulkanen. Jeg synes, vi kunne behandle naturen ordentligt. Det vil jeg også. Ellers bliver det en hård og varm fremtid. Tak fordi du har lært mig så meget om hvad der forurener. Jeg vil aldrig forurene mere. Godt, min skat. Spred budskabet. Susie, stop med at forurene det olie. Undskyld.